I den her afdeling, der skal vi kigge lidt på min egen, man kan sige, top 10 do's and don'ts på sociale medier. Tip nummer 1. Det handler om målgrupper og deres selvfortælling. Det er næsten en af, synes jeg, de vigtigste ting omkring sociale medier, at det handler om, at du gerne vil have noget af din målgruppes tid. Så det, der i virkeligheden er vigtigt, det er, jamen, hvordan er det, man siger, hvordan er det, at din målgruppe skal kunne bruge dig i din fortælling? Du skal også have noget af din målgruppe, du skal også noget at have en Facebook-side, eller man kan sige, kanalisere noget salg igennem de forskellige kanaler, du kan lave på YouTube eller LinkedIn. Men først og fremmest for, at du får deres tid, så skal du tænke, hvad er det, der giver værdi for mine brugere? Og ikke mindst, hvordan er det, at de kan i virkeligheden indskrive dit brand i deres selvfortælling? For det er en af måderne at få succes og gøre, at du ikke skal bede folk om at dele dine ting og fortælle din historie, men at folk i virkeligheden gerne vil gøre det selv. Fordi at det måske kan fortælle deres venner, at de har fået det her fede nye produkt, eller er med til at dele din historie. Skal man overveje, at det er ret vigtigt, hvornår ens målgruppe er på. Det nytter ikke noget at poste den fedeste video, du har brugt en masse tid og kræfter i at få lavet kl. 10 om aftenen, fordi det er der, du har tid og alt andet at lave i løbet af dagen. For der sker så meget på sociale medier, at i morgen tidlig, når dine brugere så kommer og gerne vil se det, jamen så drukner det fuldstændig ned ad en Facebook-væg, af en Twitter, man kan sige, af en Twitter-tidslinje, eller alle de forskellige. Så overvej, hvornår at du skal bruge dit indhold, og også overvej, hvad det er for noget, man kan sige, hvad er det, du kræver af folk på forskellige tidspunkter. Kigger vi på Facebook, så kan vi se, det er typisk, hvornår der er flest på. Det er mellem 8 og 9 om morgenen, det er 14.30 til 17 om eftermiddagen, og det er mellem 20 og 23. Der er også mange på i frokostpausen. Det er dog stadig ekstrabladet.dk, der sidder på størstedelen af trafikken der. Men udover at det er de her tidspunkter, der så kan give mening, fordi det er der, brugerne er på, så skal man også overveje, fordi man siger debatindlægget om, hvordan er det, du bruger mit produkt? Er der andre, der kunne blive inspireret af det? Den skal ikke ligge kl. 8-9 om morgenen, fordi der er vi jo på vej til arbejde, eller når vi er kommet i skole, eller det er sådan en kort interval. Så det der virkeligheden er, man kan sige lidt populært sagt, jamen så er det jo 8-9, det er når vi står op, når vi lige kommer på arbejde. Det er, når vi går sukkerkold om efter det om kontoret, og det er, når ungerne er lagt i seng, og vi er på. Så tænk over, hvad det er. Men du kan i virkeligheden optimere meget det indhold ved at overveje, jamen, hvornår er det, jeg skal poste hvad. Og de fleste medier har efterhånden også en mulighed for at tidsindstille dit opslag, så du ikke engang nødvendigvis er afhængig af, at du skal sidde foran skærmen på det tidspunkt, hvor opslaget skal være. Så skal du selvfølgelig huske at gå ind og tjekke dit opslag bagefter, at man kan sige, om der har været kommentarer eller spørgsmål til det, fordi det skal jo heller ikke bare stå for sig selv. Så er det heller ikke dialog, så er det stadig envejstale, bare på hver sit tidspunkt. Vær personlig. Det er en af de erfaringer, som jeg personligt synes, fungerer rigtig godt. Og det er der egentlig flere grunde til. Sociale medier er et forhold. Det er et forhold til andre mennesker. Du skal ud og have et forhold til dine kunder. Når du har et forhold til dine kunder, jamen, så er det er jo meget nærliggende, at du er personlig med dem, i stedet for, at du bare er et virksomhed, for så er det Brand X's side, vi er inde på. Jeg har siddet sammen med min tidligere makker, sammen med Troldekuglers Facebook-side blandt andet, hvor han kørte en konkurrence. De kørte en konkurrence på væggen. Det var dengang på Facebook, man måtte det. Om at man skulle poste et billede af sit troldekuglearmbånd, og så kunne man vinde en præmie. Jamen, så oplevede vi det her, at der rent faktisk var en bruger, der i konkurrencen uploadede den her kommentar på, eller den her besked på deres væg. Her er mit billede til konkurrencen. Jeg har pyntet en troldehasselgren med min egne og datterens troldekuglearmbånd til Jens. Jens, det var min makker, der sad med sådan den aktive drift af siden. Og de gjorde meget ud af at skrive sådan hilsen Jens og Mads, hver gang de skrev noget. Så det blev sådan den her meget. Det blev Jens og Mads, man snakkede med på siden. Men det hun skrev, det var, hvilken af glaskuglerne har jeg selv lavet? Hvis du kan finde den, der ikke er en ægte troldekugle, så vinder du måske en lille præmie. Det vil jeg mene er noget af topmålet af brugerinteraktion, jeg har set. Det var en bruger, der laver en konkurrence i vores konkurrence. Jens, han kunne ikke finde ud af, hvad for en kugle det var. Og der var faktisk en anden bruger, der gættede det, som der står lidt længere nede også. Og den her bruger sendte faktisk sin præmie til en anden bruger på siden, så der egentlig opstod den her distinkte konkurrence i konkurrencen. Det tror jeg ikke, de havde opnået, hvis ikke det havde været Jens og Mads, og det bare havde været troldekugler, der kørte en side og havde hilsen troldekugler eller hilsen troldekuglekundeservice. Det er jo fordi, at det er Jens, hun er inde og spørge, når hun har nogle problemer med produktet. Det er Jens, der er inde og skrive, når der kommer nogle nyheder. Sociale medier er lidt, det er altså trække bogen, det er service, det er jo det, mange af de ting, der foregår på sociale medier, det er jo, at vi fortæller om enten god eller dårlig service, vi har oplevet forskellige steder, eller i forhold til et produkt, kundeservicehenvendelser, hvor vi føler, at vi er blevet vraget, eller hvor vi føler, at det har virkelig været, altså hatten af for, at de har gjort det godt. Husk det. Det er, altså man siger, det er en af de der steder, hvor at pris er jo ikke det, vi fortæller om, at vi har fået noget til en billig pris på Facebook, det er, om vi har fået den gode service.
respektere brugerne. Det er lidt ligesom det første tip, vi var inde på. Men det er deres medie. Selvom du laver en side, og de kommer ind på siden, så er det stadig deres tid, du bruger, og du gerne vil have. En af dem, der ikke har været så heldige til det, det er en case, der er et halvandet års tid gammel, men den illustrerer stadig rigtig godt, for det var en rigtig stor case på det tidspunkt. Det var omkring Nestlé, der brugte børnearbejde af palmeolie. De har haft sådan lidt på forskellige tidspunkter. Men omkring børnearbejde, så var der kreative brugere, der havde været inde og ændret deres logo, så den her fuglerede med en fugl, og så de to små fugleunger blev skiftet ud med børn, og nogle af dem havde været så kreative, at de havde blødende øjne. Der var sådan lige et kort øjeblik, hvor at når man googlede deres Nestlé-logo, så var det faktisk det billede, der kom frem hyppigst. Og folk begyndte at bruge det som profilbillede på Facebook, som en protest mod, at en så stor virksomhed brugte børnearbejde. Kunne det virkelig være rigtigt? Det er jo så en ting. Problemet opstår, når Nestlés svar på det på deres Facebook-side går ind, og så har en kommentar som "To repeat, we welcome your comments, but please don't post using an altered version of any of our logos as your profile pic. They will be deleted." Du skal ikke gå ud på brugernes medier og fortælle dem, at du sletter deres indhold, eller du kommer efter dem, og de får slettet deres profil, fordi du ikke kan lide, at de bruger dit logo. Det er mange år siden, at du har haft rettighederne til dit logo, uden at folk har kunne gøre noget ved det. Det har nettet ligesom ændret på. Husk det. Respekter det. Nogle gange så er en god tommelfingerregel også at rejse dig op, gå rundt om stolen til 10, inden du sætter dig ned og svarer på den bruger, der har skrevet til dig. Det kan du undgå nogle tankebøffer ved, som det ikke var meningen, at du ville skrive. Men når det er sagt, så inddrager brugerne. Det vil så frygtelig gerne. Spørg, hvad de synes om dit produkt. Spørg, hvad du synes om dit for eksempel nye design. Du skulle gerne have en masse spørgsmål til dine brugere. De vil rigtig gerne svare på dem. Folk bliver rigtig stolte. Brugere bliver rigtig stolte af, hvis de er med til at lave et produkt. Eller man ligesom kan gå ud og sige sådan om det er faktisk, jeg har været med til at inspirere det der. Jeg har været med til at bestemme, at det skulle være sådan her. Og selvom det måske i virkeligheden er mindre ting, eller noget, hvor du har tænkt, det var egentlig lidt den her vej, vi ville gå i forvejen. En af de cases, hvor vi selv brugte, hvor det egentlig sådan blev meget sjovt, jamen det var med Johan Bylov. Og han havde, da hans virksomhed havde kørt i nogle år, der synes han, at hans siop, den skulle have nyt design. Så designet det blev ændret på den, fordi han følte, at virksomheden var blevet lidt mere voksen. Vi spurgte ham, skal vi køre, hvad folk på siden synes om det? Og det var sådan, at hvad nu, hvis de ikke kan lide det? Jamen, det, sådan, det vil vi jo i virkeligheden gerne vide. Det er jo interessant viden. Men reaktionen det blev i virkeligheden, at folk de var rigtig glade for det nye design. Stilfuldt og liked. Enkelt og stilrent. Alle synes, det var rigtig pænt. Det interessante er sådan den sidste kommentar, der hedder, tjekket, bare I ikke laver lakridsernes design om. Hvilket så i virkeligheden var et signal til Johan om, at brugerne kunne godt lide genkendeligheden i, de har en farve, de har et tal, den ser ud som den gør, den behøver der ikke blive lavet om på. Det prøvede vi så, man kan sige, man skal ikke bero hele sin virksomhed på, hvad tilfældige mennesker siger på Facebook, men vi prøvede at lave sådan ligesom et lille forløb omkring, hvor vi snakkede med folk om det her med, jamen skulle der ændres noget på dåserne, var designet, som det skulle være. Og det viste sig egentlig, at jamen, det var der, folk var egentlig glade og tilfredse med det. Det synes de ikke, der skulle pilles ved. En ting er at bruge tid på sociale medier og bare give sig et kast med det. Men ligesom så mange andre ting, så gør det noget nemmere, hvis du har et mål, du ligesom kan holde det op imod. Men også i forhold til, at forskellige sociale medier kan være gode til forskellige ting. Nogle medier er bedre egnet til kundeservice, nogle er bedre egnet til for eksempel at køre en loyalitetsklub eller et ambassadørprogram. Så hvis du sætter dig ned og laver nogle mål, det kan jo så være for 3 måneder, det kan være for et halvt år, det kan være for et helt år ad gangen. Mere eller mindre præcis eller ej, det bestemmer du egentlig selv, men så ved du også i perioder, om du synes, jamen fint, skal jeg arbejde på, at jeg får flere følgere på mine sociale kanaler, fordi har jeg ikke opnået det mål, jeg gerne vil der? Eller er det fordi, jeg skal til at kigge på, sælger jeg ikke nok gennem sociale medier, eller hvad er det for nogle ting, jeg har? Den her liste er egentlig også mere sådan et bud på, jamen hvad er det for nogle ting, der kan være målet for sociale medier, eller hvad er det for nogle ting, der typisk er mål for folk på sociale medier. Lad det for alt i verden ikke blive et nyhedsbrev. Det her det er et bud på, alt for mange de poster, det er ikke det der med, nogle gange, jamen, så er det der, hvor jeg har tid, så opretter jeg 8 begivenheder på en gang, og så fylder det hele min væg, og i øvrigt også hele min brugers tidslinje. Og det er der ikke nogen, der gider at se på. Og der gider heller ikke nogen, der gider, at det egentlig bare er et link til dit online-katalog, eller et eller andet, uden en kommentar, eller uden noget til. Husk det her med, at det skal give noget værdi for brugerne, fordi hvis ikke det giver værdi, jamen hvorfor er det så, at de skal bruge tid på det? Husk, alle er ikke aktive. Selvom du har en fanside med 1.000 eller 10.000 følgere,
jamen så er det ikke 10.000, der er aktive, og det er jo ikke 10.000, der deler dine ting. Der i 90'erne var der en mediesociolog, der hedder Stine Gottved, som lavede et forskningsprojekt og kom frem til det her, og den holder faktisk stadigvæk sådan rimelig præcis på de fleste sider og kanaler med 90% af ens følgerskare er det, man kalder lurkere, eller voyeurister, altså folk, der er med. De ser, hvad der bliver skrevet, men de har enten ikke behovet, eller tør ikke at skrive på, eller kommentere, eller dele, eller interagere med det, du laver. Det kan der være forskellige årsager til. Nogle har ikke lyst, nogle tør ikke. Det er sådan et, det kan være frygten for at sætte tasterne, være den første, der kommenterer. 9% af gruppen er aktive. Det er dem, der ligesom har givet et like, givet en deling, givet en kommentar, interageret med ens kanal en gang imellem. Og 1% af gruppen er de superaktive. Det er dem her, der altid har en kommentar, altid liker, altid er på. Selvfølgelig kan der være en rullende udskiftning i de her grupper, fordi jamen, den ene procent, hvis vi typisk så ser jeg, eller sådan ofte ser jeg, at jamen, så den ene procent er måske aktiv i sådan en periode mellem 3 uger til halvanden måned. Så er der måske nogle andre ting, de gør, så kommer de måske tilbage senere, men det er heller ikke det samme, der altid er superaktive. Men kunsten med det her, det er lidt at så sørge for, at jamen, den del af de 90%, som ikke tør skrive på din side, fordi de føler, at ej, det, hvad har jeg at kunne bidrage med, eller det her det er et dumt spørgsmål. Jamen, det er jo at sørge for at skabe en konsensus i din kanal, så de ligesom kommer ud over det, så du kan konvertere flere til de for eksempel bare 9%, der er aktive en gang imellem. For det er jo der, hvor man typisk sidder og tænker, det er lidt sjovere, når der er flere likes, kommentarer, delinger på det, man laver af de forskellige retweets-kanal. Men det her det er også lige så meget for at sige, at du skal ikke være ked af, at det så kun er 100 ud af dine 1000, du føler, du kun er ude til. De 900 er ikke spildt, de følger stadig med. Og den sidste her, det er mere sådan en til de måske lidt mere avancerede brugere, at det er sådan muligheden for jamen, altså at binde sine forskellige medier sammen, og begynde at køre noget, jeg ved ikke, om man kan kalde det avanceret indhold, men noget, hvor man ligesom gør noget mere ud af det. Det her, det er 2 bud på livestream, mulighed for livestream, som du kan køre direkte på sociale medier. For eksempel Bambusa, der kan du lave livestream direkte fra din telefon til din Facebook-side. Det kan jo være sjovt i forbindelse med et event, eller andre ting, du laver, en produktlancering eller noget, at egentlig kunne lave livestream, uden at det kræver et større setup end i virkeligheden din telefon, som de fleste har i forvejen, og at den er forbundet på den rigtige måde. Men for mange, der vil det nok være mere end del 2. Men det var sådan nogle af mine 10 bud på, hvad jeg synes er noget af det vigtigste at have i baghovedet og have i mente, når man skal i gang med sociale medier, eller for den sags skyld også, når man er i gang på sociale medier. Det er jo også noget med, selvom man arbejder med det i flere år, man skulle huske at minde sig selv om i gang imellem.